Grønne Have Strandcamping er en af Danmarks skønneste campingpladser. Sådan begynder omtalen af vores dejlige plads i en tysk guidebog. Og den fortsætter som: Grønne Have Strandcamping har havudsigt til alle, den er meget velplejet, og den har fine faciliteter. Det er en omtale, vi selvfølgelig er meget stolte af og glade for, og også enige i. Følg med os rundt en tur på Grønne Have og se, om I er enige. Grønne Have Strandcamping ligger direkte til Storebælt. Vi er helt omgivet af natur til alle sider og har masser af lys, luft og plads til alle. Både til mennesker, marsvin og nattergale. Fyn er Danmarks eventyrø. Lader du Grønne Have være dit eventyrferie, vil du opdage, hvad ægte fynsk natur i velplejede rammer kan gøre for dit velvære. Vi er beliggende mellem Nyborg og Kerteminde, og vores egen buner og oplevelser, både kulturelle og naturlige. Fra Grønne Have er du aldrig langt væk fra det bedste, Fyn kan byde på. Vores sanitetsbygning er indrettet enkelt, men moderne, og vi lægger vægt på, at alt fungerer og er renholdt. Over for bygningen ligger vores store overdækkede terrasse, som giver plads til mange hyggelige stunder. På legepladsen er hoppepuderne velbesøgt og i centrum, og den mindste er reserveret til de små børn. Grønne Haves store friarealer giver gode muligheder for arrangementer og stævner. Vi tilbyder 11 hytter i 3 udgaver. Alle er velindrettede, og på terrassen kan man sagtens fundere over livets lyksaligheder, mens man nyder havudsigten og et køligt glas vin. I skal være meget velkommen som gæster på Grønne Have Strandcamping, når camping er godt for sjælen.